at vi kan få mere skovrejsning i Danmark. Og 250 hektar, eller 250.000 hektar, det er Aarhus Land. Ganske kort om os. Growing Trees Network, Lars, min gode ven Lars og jeg, vi grundlagde Growing Trees Network tilbage for 10 år siden med det formål, at vi gerne ville være med til at beskytte det danske rene drikkevand, samtidig med, at vi gerne ville have plantet en hel masse skov. Og siden da, jeg kan sige, at indledningsvis så var vi inde ved Aarhus Kommune, som var den første kommune, som rigtig tog os seriøst og ville snakke med os omkring, hvad er det egentlig for noget, I laver. Og vi udviklede konceptet sammen med dem, og vi var inde ved teknisk forvaltning inde på Aarhus Kommune og stod skoleret, fordi hvad i alverden var det nu for nogle mærkværdige personer, som ville komme med penge til skovrejsning. Det havde man ikke hørt om før, lige i den stil, som vi ville gøre det. Så vi blev testet godt og grundigt af Aarhus Kommune. Men de hjalp os rigtig meget med at udvikle det koncept, som faktisk er det koncept, som vi arbejder med i dag. Siden dengang, der er der løbet vand i åen, kan man sige. Vi er nu oppe og har plantet 3,5 millioner træer på verdensplan, og cirka 3,3 millioner træer i Danmark. Og det svarer vel hektarmæssigt til en 1100-1200 hektar med den plantetæthed, vi planter med. Det er fordelt på 140 forskellige skovrejsninger, og de skovrejsninger bliver lavet i samarbejde med forskellige aktører. Vi laver skovrejsning med privatlodsejere, vi laver skovrejsning med Naturstyrelsen, vi laver skovrejsning med kommunerne, vandværker og kirker. Så det er de lodsejere, som det tilskud, som vi kommer med, som kommer fra vores sponsorer. Det er det, som de nyder godt af. Og det er på den måde, at vi får lavet de her skovrejsninger. Vi laver også lidt i udlandet, det vil ikke gå så meget ind i. Vi har skovrejsninger, vi har haft i Ghana, så har vi Kenya og Uganda, og så laver vi i Bolivia og så i Ecuador. Og det er selvfølgelig med en lidt anden fokus, end vi har i Danmark. En af de ting, som vi jo er rigtig stolte af i Growing Trees Network, det var jo, at vi var partner i Danmark Planter Træer, den tv-indsamling, som DN og TV2 de havde som løb af stablen den 14. september 2019. Og i forlængelse af den, der var det jo os, der havde opgaven at skulle finde projekterne og fordele træerne ud i de her forskellige projekter og lave projektstyring på det. Og det er vi færdige med her til efteråret, hvor de sidste træer bliver plantet i Odense Kommune. Kæmpe opgave, men rigtig, rigtig spændende, og også et stort skulderklap til os som organisation, at vi fik lov til at være med i den her indsamling. Vi får jo som sagt vores penge fra sponsorer, og de sponsorer, det er jo primært virksomheder, som ønsker på en eller anden måde at bidrage til bæredygtighed. Det har ikke nødvendigvis noget med CO2-bidrag eller CO2-reduktion at gøre. 85% af de indtægter, vi får ind, de er faktisk motiveret af, at man gerne vil være med til at beskytte noget drikkevand. Man vil gerne være med til at skabe nogle nye rekreative områder, lave bynære skove, biodiversitet, alle de klassiske argumenter, som vi kender. Men i forhold til den måde, vi agerer og virker på, så synes jeg, det er vigtigt for jer lige at holde fokus på, at det her det rent faktisk kommer ikke af et CO2-bidrag eller reduktionsønske. 85% af det kommer faktisk med en motivation, der er lidt anderledes. Fordi vi har haft en 25-2600 private donorer over tid, der har doneret til os, og så har vi 300 virksomheder, hvoraf mange af dem rent faktisk er virksomheder, der donerer på en løbende basis. Det vil sige, at de bygger det ind i deres produkter eller serviceydelser, sådan at vi har for eksempel, vi kan tage fra den ene ende af, velbetræning i børnehøjde. En lille firma, der lever af at træne hunde. De donerer 50 træer om året, og det har vi en fast aftale om, så afregner vi en gang om året. I den anden ende af skalaen, der har vi Sunset Boulevard,
burgerkæden, som I kender. Hver gang, at I køber en børnemenu, så går der et beløb derfra til at plante træer. Og indtil videre, så har de plantet 367.000 træer i vores projekter rundt om i Danmark. Så det er spændet i det. Og alle virksomheder er velkomne. Det handler om for os at skabe så meget værdi som muligt for de her virksomheder, fordi så vil de være med til at donere, og de vil gøre det løbende. Så jeg holder mig i nærheden den der. Vi fungerer jo som sådan et, vi griner lidt af det på kontoret, kalder det matchmaking-bureau, hvor vi har nogle virksomheder på den ene side, og så har vi nogle forskellige projekter og nogle forskellige lodsejere af forskellige art på den anden side, og så forsøger vi at matche det, sådan at begge parter får mest muligt ud af det, og får lodsejeren den skovrejsning, som vedkommende gerne vil have, og sponsorerne får den værdi tilbage, som de leder efter. Og så støtter vi selvfølgelig sponsoren i at få det kommunikeret på den rigtige måde, og bakker op med alt muligt SoMe-opslag og fælles pressemeddelelser osv., så vi kan give noget værdi den anden vej. Så helt grundlæggende så handler vores koncept om, at vi vil gerne give muligheden til så mange som muligt, der gerne vil være med til at plante noget skov. Og det er jo fra barnet, der tømmer sparegrisen, og så til de helt store industrikoncerner. Bare for at nævne nogle andre end lige Sunset, så har vi altså store virksomheder som Bosch og Siemens, Interflora, Tom og Pejtrup Gistefabrik. Nok ikke så kendt i offentligheden, men de har doneret næsten 350.000 træer også. Så det spænder rigtig vidt, det vi får donationer fra. Jeg har været lidt inde på det her med, hvem vi planter sammen med. Og vi planter også forskellige typer af skove med fokus på biodiversitet, som jo er kommet op i tiden her inden for de seneste år. Så planter vi klassiske folkeskove, som er de skove, som I kan gå ud og se derude, hvis I går ind i en almindelig skov. Og så planter vi også klimaskov. Forretningsmodellen, den er egentlig ret simpel. Vi er de 100%, hvis en donation udgør 100%, så giver vi 80% videre ubeskåret til lodsejeren, og de 80% det dækker så det, som lodsejeren har af udgifter til at få etableret en skov. Og de 20% det beholder vi selv til at dække vores omkostninger, løn, administration, husleje, alt hvad vi har af udgifter. Og vi er 100% selvfinansierende. Vi har aldrig fået en krone fra nogen som helst. Det er vi både stolte af, men vi er også, måske også lidt frustreret over, at i og med, at vi faktisk løfter en samfundsmæssig opgave, at der ikke er nogen, der kaster nogle midler i vores retning. Men det går, og vi klarer os. Men jeg kommer lige tilbage til det sidste. Det her med, hvordan vi får mere skov i Danmark. Vi har, som sagt, 85% cirka af de indtægter, vi får, de kommer fra de her virksomheder, som ønsker at gøre noget andet, har et andet fokus end CO2-reduktion og CO2-bidrag. Og det er vigtigt for os at få den med, fordi hvis vi udelukkende på sigt herfra og frem efter holder fokus på det, som genereres via klimakreditter, klimabidrag, reduktionsøjemed, så mister vi muligheden for en lang række virksomheder og give dem muligheden for at være med til at plante noget skov, som ikke har med det at gøre. Så en lille advarsel, en lille hint herfra. Det er vigtigt, at der også stadigvæk er et tilbud til dem. Så kunne vi måske, jeg ved godt, nu træder vi ind i et minefelt her, men når mine venner de snakker om Danmark, så bliver det tit til afgifts Danmark. Men hvis vi nu kunne vende den om, og vi kunne lave en eller anden form for belønningsmodel, sådan at de virksomheder, der rent faktisk gør noget, de måske slipper lidt billigere skat, eller hvis der var nogle produkter,
Man kunne sige, okay, simpelt produkt, eller simpelt eksempel kunne være, at der var nogen, der planter x antal træer per produkt, de sælger, at man så kunne slippe billigere i moms. Hvad ved jeg? Men det her med at få vendt den om, sådan at vi ikke lægger afgifter på, men vi måske i stedet motiverer til at gøre noget, det kunne måske være et lille signal til politikerne om at også tænke i den retning. Vi har jo en del private sponsorer i vores, der heldigvis donerer til os. Vi har nogen, der donerer en gang, og vi har nogen, der donerer løbende per måned. Vi er jo godkendt af skattevæsenet efter paragraf 8a, så dem, der laver donationer til os, de får skattefradrag for det, hvis de vil have det. Og det er, så vidt jeg husker, var det ikke 18.300 i 2024. Det kunne man måske også fra politisk hånd kigge lidt på og så sige, jamen det kunne godt være, hvis vi nu hæver det. Jeg er godt klar over, at alle andre organisationer, der har et godgørende formål, både Kors og andre, de vil jo også få gavn af det, så der er jo masser af skattekroner, der ikke ryger i statskassen på den konto, hvis man hæver det her beløb. Men det kunne være en måde at aktivere flere private personer til at involvere sig i skovret. Vi løber også nogle gange ind i, at når vi har et potentielt projekt sammen med private lodsejere, så en af de ting, som det kan falde på, det er, at det er skattepligt. Den donation, som man får til at rejse skov, den rent faktisk er skattepligt. Og det kunne man måske også fra politisk hold kigge på, sådan at der var endnu et incitament til rent faktisk at plante noget skov. Vi planter jo skove fra alt fra 1 hektar ungefær, og så op efter. Sammen med Naturstyrelsen er de jo på nogle af dem på både 70, 80 og 100 hektar. Det vi synes, der er vigtigt, det er, at skovrejsning det skal være nemt og let for alle. Dels at forstå, men også at indgå i. Og når jeg siger det på den måde, så kan jeg komme med et eksempel, hvor når det går rigtig godt for os, når vi samarbejder. Vi samarbejder med Naturplant omkring skovrejsning på private lodsejeres jord. Nogle gange så har vi har en enkelt gang haft en virksomhed, der ringede ind, har I et areal på, jeg tror det på 2 hektar. Vi vil gerne donere træerne til det. Og så ringer vi til Peter fra Naturplant og så siger han, ja, det har vi. Godt. Kan vi lave en aftale? Vi har en sponsor. Yes. Så i løbet af en dag, så er aftalegrundlaget på plads omkring at få rejst en skov. Men det forudsætter jo, at der ikke er bureaukrati i både hos kommuner og så videre og embedsværket, at de ting går hurtigt. Og det tror jeg også, der er nogle tidligere, der har været inde på. Vi efterspørger også den her overordnede plan for skovrejsning i Danmark, fordi vi laver skovrejsning sådan her. Altså alt efter, hvor der er nogen, der tænker, det vil vi gerne. Og det er jo fedt, men som samfund, så har vi behov for at lave den her overordnede plan. En ting, som ikke lige står her, som jeg lige kom i tanke om ved at høre de tidligere indlæg, det er, nu samarbejder vi en del med Naturstyrelsen, og Naturstyrelsen arbejder jo rigtig meget med at lave jordfordelingsprojekter rundt omkring i Danmark. Og når vi snakker med de enkelte medarbejdere hos Naturstyrelsen rundt omkring, så er de meget frustrerede over, at de aldrig har penge nok til at komme videre med de projekter, som de sidder med. Så det var måske også et signal til politikerne om at poste flere penge i retning af Naturstyrelsen, så de kan komme videre med de meget fine jordfordelingsprojekter, de har rundt omkring, så de også kan komme videre med at lave noget skov. Altså, jeg synes, de er lidt tabt i de sidste års tildeling af midler. Yes. Det her, det skal jeg jo simpelthen sige. Fordi nu har jeg chancen. Det er jo fedt, at vi er rigtig, rigtig glade for, at politikerne har sat 100 millioner af 2 omgange til Klimaskovfonden. Fordi det betyder jo, at der bliver sat fokus på skovrejsning i Danmark. Men, altså,
vi kæmper jo om de samme arealer. Det er de samme lodsejere, vi er ude og tilbyde og give tilskud til. Og når man har så mange penge i kassen, så har man også rigtig mange penge til markedsføring. Man har penge til at udvikle alting. Man har penge til at ansætte en masse mennesker og så videre. Og så bliver konkurrencen en lille smule ulige. Og der taler jeg nok både på Plante Træ, som er vores konkurrenter, som har været i branchen i mange år, siden 80'erne, og så også, som har 10 års jubilæum her i maj måned, at vi kunne egentlig også godt tænke os, at der blev kigget lidt på at lave fair konkurrence, ens mulighed for at agere i markedet. Det kan godt være en lille smule frustrerende at se så mange penge gå i en retning. Og jeg tror også, at det vil være godt for Klimaskovfonden at have lidt konkurrence omkring det her med at yde tilskud, og også omkring at finde sponsorer til de arealer og projekter, som de har. Så en opfordring herfra til primært politikerne om måske lige at kigge i flere retninger end Klimaskovfonden. Så slutteligt. Når du siger det her med, at det er jo så til mig, I har 10 års jubilæum med det her, er det blevet, altså vi snakker det der med om, at det er en folkesag, så også nogle spørgsmål efter, er det blevet nemmere igennem de her 10 år? Er der flere, bliver I mødt af flere ja-hatte, både blandt lodsejere og blandt virksomheder? Det gør vi helt sikkert. Da vi startede i 2013, der var det meget svært at, hvad skal man sige, råbe. Altså den der brændende platform, den var der ikke dengang. Den var ikke i talesat i medierne. Den eksisterede, så at sige, ikke rigtigt. Skovrejsning, det var noget, man gjorde, fordi det var det meget fedt. Men efter vi havde den tørre sommer, jeg tror var det i 17 eller 18? Det var 18, ja. Der ændrede fokus sig. Og det betød, at på det tidspunkt, dels så begyndte der at komme flere skovrejsningsarealer ind. Dengang var det primært kommunerne, vi samarbejdede med, og så fik vi så samarbejdet med Naturstyrelsen. Og så i 19, der kom jo det her tv-show, og efter det, der kan man sige, at der er det kun gået en vej. Altså både fra efterspørgsel fra virksomhederne, men også antallet af arealer, som vi kan kalde det. Dansk Skovforening har lavet her i efteråret en sådan spørgeskemaundersøgelse, man har sendt ud til knap 600 skovejere, hvoraf jeg tror det er 250, der svarer igen, hvorvidt og at de har planer om inden for de næste 5 år at lave skovrejsning over halvdelen af den under 5 hektar, men alligevel. Det commitment eller det ønske, altså blandt os og blandt skovejere, har det også ændret sig? Altså en ting er, om det har ændret sig blandt private og sponsorer, men også blandt skovejere. Ja. Det er vores oplevelse. I vores tætte samarbejde med Naturplan, som jo egentlig er dem, der har kontakten til lodsejerne, og er dem, der må ud og rådgive lodsejerne omkring, kan vi plante, hvor vi planter alt det her. Det antal af projekter, som de er i berøring med, det er støt stigende. Så vi har sådan en pulje af projekter, som ligger og egentlig venter på at få noget støtte fra enten os, eller Klimaskovfonden, eller Landbrugsstyrelsen, eller hvem de nu vælger, der skal være støttegiver. Hvis I nu ikke får 20 millioner i tilskud, sådan lige nu her, et rimeligt gæt er, og det gør I sgu nok. Det gør vi nok. Nej, det gør I ikke. Hvad er så, altså, I må have en eller anden plan for de næste 2 eller 3 eller 4 eller 5 år, en eller anden mål. Sådan. Hvad er det, og hvad er der af forhindringer for at nå det? Målet, lige nu, der kan jeg sige, at vi planter cirka 700 til 800.000 træer om året. Og når jeg siger, at vi planter, så er det jo sponsorerne, der donerer det antal træer til os.
Og der er ikke nogen tvivl om, at med det antal af nye sponsorer, vi får, så vil vi kunne øge det antal til måske om 3 år til 1,5 million om året. Det er klart, at det giver også nogle muligheder for at finansiere nogle flere ting og gøre noget mere og blive endnu mere professionelle. Men vi er jo nødt til hele tiden at drive det selv. Vi er nødt til at ud og sparke hver eneste dør op i forhold til sponsorerne, som så heldigvis er begyndt også nogle af dem at henvende sig selv. Så ja, tilbage til de spørgsmål. Vil du gentage den sidste del af det? Ja, hindringerne for at nå. Ja. Det er faktisk et svært spørgsmål. Jeg tænker, der er flere ting, som alle sammen peger i den rigtige retning. Spørgsmålet er, om vi kan blive ved med at skaffe det antal, eller det areal jord, som skal til for at blande. Det var også derfor, jeg blandt andet nævnte, at det kunne være, at man skulle sende nogle flere penge i retning af Naturstyrelsen, som jo arbejder med at skaffe jord til det her. Det vil give også en mulighed for at blande flere træer, det er klart. Men det er jo en del. Og så tænker jeg også, at Kirkeby jo også er en del af løsningen i forhold til at indgå i nogle større samarbejder. Og det kan være med vandselskaber og med Naturstyrelsen, kommuner osv. Så de der store pengekasser, dem kunne vi faktisk godt bruge nogle flere af. Sådan er det. Giv en stor hånd. De der store pengekasser, dem kunne vi godt bruge nogle flere af. Sådan er det mange steder. Nu har vi et kvarters pause.